Et eneste bid af sådan et kryber. Det er farvel til slægt og venner. Jeg tror nu ikke, man skal tage det på alvorligt. Jeg tror altså gas på os. Selvfølgelig tog han gas på os. Jeg tror også nok, at han overdrev en lille smule, hva'? Skorpioner gemmer sig i tøj og tæpper og støvler og så nogle mørke steder. Nej, det er vist slet ikke så slemt. Der er nok ikke noget at være bange for. Ja! Skorpion! Skorpion! Nej, lige der, Henrik. Ikke smager godt. Ikke smager godt. Det sidder stille, hvis man spiller på en fløjte. Det er tossemand, det er kun slanger. Ja, en fløjte! Jeg prøver bare alligevel. Så er det vist på side. Heltene hviler ud efter slaget. Sov godt! Far passer på jer!